Glem det. Glem det. Hej alle sammen. Velkommen til en ny video. Vi skal lave en debat i dag om hvad vi hader. Ja. Altså ikke alle roligt. Hvis man bare skal ud i kampen, og man siger nej til nogen, så går de efter mig. Man siger ikke hvad for nogen, hvad for land, hvad for nogen, der gør det. Det siger vi ikke. Og det er ikke noget med, hvilket land, der gør det. Alle er hver danskere, film, der gør det, og alt muligt. Det er ikke noget med det. Jeg synes bare, at først skal tage sig sammen og lære det. Jeg har oplevet en masse gange, at folk de siger vandord og siger nej. Og faktisk, de følger ikke efter os, men de siger vandord til os. Det er ikke så rart. Det har vi gjort på vores gamle kanal. Men den var faktisk meget god. Det var den, vi fik flest like på. Vi fik 25 likes. Og altså den var god, men så kom der nogen, vi lige skulle spille med, eller nej. Vi ikke gad at spille med, fordi og så vi ikke gider ikke. Kommer det der, så siger vi, stop. Vi gerne, Og de gider bare efter os hele vejen op. Så vil jeg sige, ja, vores film. Så vil jeg sige til dem, gider ikke. Det mener jeg, de gider altså ikke. Men det er det, vi hader. Det var mega irriterende. Men det var i hvert fald næsten den video, måske i talen. Vi skal tale om noget mere, for ellers bliver den her video alt kort. Så ja. Og vi prøver ikke at lave fejl, fordi så skal vi være meget lidt. Så gør jeg nok klipper. Okay. Okay, mere vi hader. Ikke. Jeg er ikke god i det. Jeg siger så, vi kan også bruge den her gamle ting. Oscar havde det svært på sin skole i går. Men lige fortælle mig, at du har svært på din skole. Ja, vi skal tage det for en år. Okay. Det er derfor. Nå, mega meget. Det er lort. Vi gør bare lige det der. Og så var der nogen, der skal også være i stedet for vores klasse. Alt muligt, der var helt Også han er på socialskole, men vi siger ikke navn, hvem det er. Lige det. Men ja, så kunne man lige stille noget musik på. Ja, så er vi tilbage igen. Den her lille klip. Men vi går lige videre, så har jeg også lige fortalt sin historie. Jeg gik også på en larm, slås, sådan noget der. Men vi har masser af video på lærer. Vi prøver at filme så meget, så det kommer op på 3 dage, fordi ellers bliver jeg ikke stresset det. Fordi det blev stresset, at vi skulle lægge op hver anden dag og sådan noget. Og vi føler ikke for det. Men det er også meget mere hårdt nu, fordi jeg redigerer dem rigtig meget. Fordi jeg har en stationær her, der har han ikke. Men han får snart en computer om et halvt års tid, tror jeg. Men også, hvad hedder nu? Vi har også lavet en Pokémon Go video. Men den blev ikke så god, men vi Den er sikkert ude nu. Så. Ja, sådan snart. Hvis den ikke er ude nu, så kommer den snart. Ja. Fordi vi ved ikke, hvornår den her video kommer ud. Det er, hvor vi tager op til Bilka, og så fanger Pokémons og alt muligt. Ja, og Karls. Det er mega fedt så. Men, men I håber, I kunne lide videoen. Det er ikke noget ondt mod jer, hvis der er nogen, der ser den, der gør sådan noget, eller ikke gør sådan noget. Det er ikke noget ondt, det er bare underholdning. Prøv at gøre det underholdende som muligt, så... Ja, men er der noget mere, vi skal tale om, hvad vi hader? Nej, jeg tror ikke. Vi kan lave en episode 2 eller part. Ja, 2 eller et eller andet, men jeg har noget at tale om. I må gerne stille spørgsmål. Vi laver snart en Q&A og sådan noget der. Som jeg gerne like, fordi det giver os motivation til at lave de her videoer. Flere videoer. Og sådan noget, fordi jeg redigerer. Den der video, den første video, I så, tog 2 timer, tro det eller ej. Den var på 15 minutter at starte på. Nå ja, så har vi også en Facebook hver. Men I må gerne følge Oscars, ikke min. Jeg er ikke til sådan noget. I må gerne følge Oscars, tjek den ud. Den ligger i beskrivelsen. Ja, nok i beskrivelsen. Og vi filmer i hvert fald kamera, vi bruger. Vi kan også lige lave hurtigt, hvad I ved. Vi bruger Huawei P6. Og så en iPhone, men den bruger vi kun, når vi skal filme spil på min
iPhone. Ja, det, Så filmer der, det der er spillet. der nok i den der blog Pokémon Go, Pokémon Go. Ja. Men vi vil bare slutte den af og sige mange tak for, at I så den. Jeg håber, I kunne lide den. Ja, og smid endelig et like. Det vil vi glade for. Og subscribe. Hej. Hej. Peace out. Jeg hader. Din mor.